Jeg har netop erfaret for ganske få minutter siden, at det tyske forbund og Preussen har erklæret Danmark krig. Og vi hilser dem velkomne! Der findes to slags soldater. Dem, der overlever, og dem, der dør. Stop dette vanvid, før det for sent. Tak for deres gode råd, general Demeser. Der findes ingen undskyldning for fejhed. Der findes ingen eneste fejsoldat på den linje. Hvad fanden mener du med det, soldat? Kom så,